74. 15 eller 69. Nummer 10. Så er nummer 15. Nummer 2. Nej. Man kaster ud med de der. 76. Jo, det er længe siden. 50. Nummer 3. Hun gik med 8 på 5. Gjorde det? Det skulle være en skam, der kom. Nummer 15. Banko! Slap af, der er mange to, Fucking bumseri. Flemming giver en flaske. Nummer 4. Jeg skal ikke sådan en flaske. 14. 15. 27. 31. 35. 44. 46. 55. 52. 66. 70. 74. 87. 88. 87. Sådan. Bladen er rigtigt. Jeg har også noget. Hvordan den? Hvor meget luksus? Nej, det gider jeg altså ikke. Jeg har gulvmålet med. Så er der bare bytte med. Ja, så er der ølkort. Hvad synes du? Du har en løber. Det er løber. Ja, ølkort. Nummer 3 var det sidste nummer, ikke også? Til Bettina og til Jytte. Jeg er færdig. Hvad er det, du mand? Hvor er du, Peter? Næste spil er den 27. i 4. Nej, vi er allerede færdige. Skulle jeg ikke vise noget? Du har vundet. Du har vundet. Du har vundet. Nej, for det fortjener faktisk at tage det noget jo. Og det sidste spil. Nej, er det din? Er det helt nyt? Ja, det er nyt. Du var bare knytte den igen. Nej, jeg vil ikke købe. Du kan knytte den, siger jeg. Nå, for helvede. Skal du? Møder man det svært, det gerne. Flemming, skal du duppe, eller skal du brænde? Jeg skal sprøjte. Jeg dupper. Du dupper. Skal jeg duppe eller sprøjte? Men vi får mig igen med efter. Kan man nu ikke? Så bruger vi flere gange. Eller børnesikret. Eller man kan bare dreje stille og roligt. Men jeg så skal jeg dybde det. Hvordan? Virker den her duppe? Jo, jeg skal lige dukke dem. Den skal lige være våd, så kører det. Ej, det er Som man ligesom siger. Det skal lige være mod, det så skal lige kører være det. våd, så kører det. To fingre en Så siger jeg, så kører det. To fingre en pusse, så kører bussen. Så du er den. Hvad er det første, må du spille? Bare rolig, jeg er ikke spor sart. Ej, det er godt, jo. Vi starter Det med er Sisse, så kører Fisse. en række sidste spil. Så skal der dues. Det var ret lidt perfekt. Ej, det var sjovt, at den lavede ringe Vi til at starter starte med med. nummer 54. 54. Kunne I godt høre det? Ja, hvad sagde han? Prøv at være stille. Vi spiller om nøglerne til lappen. 63. Nogen, der kan arve mine. Stille. 67.